Så dræner vi igen. Vi har lige lagt den første streng herom, 60 meter. Det er den rør, du ser hernede til højre. Det giver du vand. Det er en 4 tom dræn. Den der vi vil lægge nu. Jeg lige starte op de første 5-6 meter nu. Og se den mængde vand, det allerede giver nu. Så det er fedt. Så der er meget vand herude. Det er grundvandshøjde på mark, så det giver god mening, at vi holder en 1,70 meter i jord her. Det bliver så godt. Vi ses!